Vi skal dybt ind i skoven i Småland i Sydsverige. Her finder vi en maler ved sit stafeli ved siden af den klukkende bæk. Jeg tror faktisk, det var her, han stod og malede. Eller, jo, det må have været her. Der stod to birketræer her. Vi er bag Skafta, det hus, der i mange år var hjem for scenografen Carl Otto Hedal og hans kone, fru Inga. Her bag huset ved bækken malede Carl Otto et utal af billeder. Kun kendt af sine to børn og de nærmeste venner og bekendte, men totalt ukendt af offentligheden. Carl Otto døde i 2006, og lige siden har vennen, arbejdskammeraten og filminstruktøren Henning Carlsen utrætteligt arbejdet for at få hans billeder udstillet. At prøve at hente Carl Otto ud af den der dødens anonymitet, som han har sagt lever i, ikke? Men han er en stor maler. Det er der ikke hævet. Det er helt over hver tvivl. Men der er ingen, der ved, at han var maler. Det bliver der nu rettet op på. Først lokalt på Kunstmuseet Ljungberg, og siden på Johannes Larsen Museet i Kerteminde. Sensommeren 2011, vi er på Skafta sammen med datteren Bodil Hedal. Sammen med Troels Malte Borg fra Johannes Larsen Museet er vi samlet for at vælge de sidste billeder og en enkelt dør til udstillingen. Ved nyingen. Jeg går og pusler i skoven og tænder et bål ved kvæld. Nu slukker en dag i vesten, og månen står halvt på held. Alverden er gået til hvile, det tiger fra busk og sti, men flagermusvinger sortner i nyingen skind forbi. Mit hjerte dovner og drømmer og stilner som i en rus. Omkring mig vælder fra skoven et sagte evindeligt sus. Knut Hamsun. Det er et meget, meget fint digt, og det er far. Det var ikke ham, der har skrevet det, men det er far. Det er meget smukt. Med Hamsun er vi tilbage i tiden omkring 2. verdenskrig. Carl Otto er først i 20'erne og har netop mødt sin Inga. Der i begyndelsen af 40'erne var det svært at få job, og så siger min farfar, jamen du kan da komme ind og være føl i politiet. Og min far og politiet, det var ikke rigtig lige ham, men han gjorde det, fordi Der skulle nogle penge til. Det var svært. Og så blev han taget 19. september 1944 sammen med de andre politifolk og blev transporteret i kreaturvognen ned til Buchenwald, som ligger nede i Sydtyskland jo. Carl Otto tilbragte efteråret og vinteren 1944-45 i koncentrationslejren Buchenwald i nærheden af Weimar i Sydtyskland. Det danske politi havde status af krigsfanger og havde derfor mulighed for at modtage Røde Korspakker og post hjemmefra. Jeg har en kuffert fra den tid med breve og små ting, hun kunne smule ned i Røde Korspakker. Små billeder ned og små breve osv. Og dem fik han. Her en tegning af drømmehuset fra januar 45, som Carl Otto sender hjem til Inga. Huset minder i forbløffende grad om Skafta, set fra bagsiden. Hjemme i København er Inga højgravid med Bodil, deres første barn. Så han så først mig, da han kom hjem der til Skovshoved i maj-juni 45, fordi de blev ført til Sverige for at skulle fides op, da de kom hjem med Bernadotte-busserne. Men Buchenwald husede også politiske fanger, jøder, sigøjner og homoseksuelle. Og her oplevede Carl Otto, hvad menneskelig ondskab er i stand til. En oplevelse, der aldrig forlod ham, men som maleriet kunne fortrænge for en stund. Når han malede, så havde han sluppet det der. Altså, det havde han. Der var ro, der var fred. Det kan godt være, at han har haft mareridt og så videre, men der var ro og fred, når han malede. De fik jo ikke nogen hjælp, da de kom hjem. Der var jo ikke krisehjælp og så videre. De kom bare hjem, og så skulle de bare fungere. Og det har der jo ikke været nogen af dem, der har kunnet.
Maleriet er et helle for Carl Otto, hvor han kan dyrke foråret, livet og blomster. Masser af blomster. Det var de sidste træsko, far lavede, da han ikke kunne se. Så siger jeg, vil du ikke godt male på dem? Og så siger han, jamen Bodil, jeg kan jo ikke se så småt. Så siger han, så tager vi lupen, for du skal gøre det, for jeg vil have, at du maler dem. 4 minutter, så var træskoene lavet. Så jeg passer på dem, for jeg kan ikke få flere. Lillebror Kåre husker specielt de mange påskeliljer. Jeg kan ikke huske, hvor mange påskeliljer han har plantet på sin grund derop, men det var i hvert fald adskillige, jamen altså over 1000, tror jeg. Og der ville han altid have, at vi kom op og så det. Og der levede han. Og det var nogle gange, altså nogle gange kunne han stå op klokken 3:30 om morgenen, når det var sommer eller forår, for at male i det lys, der var på det tidspunkt. Og det var jo, og lige stand om aftenen kunne han stå for at få de her grønne frosthimle, så kunne han stå derude, altså lige til det blev nærmest mørkt, og fange det der lys i de der vinterhimle. Kåre har fundet det gamle videokamera frem fra gemmerne på Skafta. Her har det været gemt og glemt i mange år. Og der er sørme gevinst. Jamen altså, min søster Bodil og jeg, vi satte os ned, og så sagde vi, at det skal være nu, fordi min far var begyndt at se meget, meget dårligt. Så vi tænkte, Bodil og jeg, at nu skal han altså, inden han ser så dårligt, så skal vi altså over på Johannes Larsen Museet. Og det gjorde vi så i forbindelse med hans 80-års fødselsdag. Men der så jeg jo nogle gange, at han kiggede sig sådan lidt omkring, hvor vi var, og så glemte han, at jeg stod og filmede et eller andet sted. Og der tog han jo ofte briller på og gik helt op til billedet og sådan kiggede ind, hvad der stod. Og det var lige før, han rørte det, men det vidste han jo godt, han ikke skulle. Men så han så ikke så godt? Nej, det gjorde han sørme ikke. Han så værre, end hvad jeg troede. Livet igennem var Carl Otto en stor beundrer af Johannes Larsens kunst. Inga og Carl Otto er på vej over plænen til Larsens værksted, som han selv kaldte atelieret. Her står Larsen og fodrer høns. Læg mærke til stærekasserne på gavlen og den åbne altandør ind til hans soveværelse. Larsen sov altid for åben dør. Så kunne han høre stærene, så snart han vågnede. Hvor Larsen elskede fuglenes sang, så var lyden af bækken et livstegn for Carl Otto. Jeg kan huske, når jeg har ringet fra Danmark, så var det første, han sagde, det var altid, hej, det er 18 graders frost, og bækken er frosset til. Der var altid et lille ord om bækken. Enten var den fyldt med vand, og det fossede op, og det var løbet over sine bredder ned i baghaven. Og jamen, den har betydet utrolig meget. Det har det. Og så lyden. Altså det der med, at han valgte at ligge inde i det bagerste rum, som jo i stort set ikke var noget soveværelse, men som han lavede om til et slags soveværelse, fordi han kunne åbne vinduet ud, og så var bækken lige 4 meter fra, ikke? Så han kunne ligge og høre på den. Det var i øvrigt også der, han døde på samme måde. Med åbent vindue og bækken, som brusede. Så den har betydet meget. Carl Otto døde i det sene forår 2006, 85 år gammel.